endnu den alvidende i skæringspunktet. Havets rytmer, lyd og bevægelse. Alt gammelt taler det evigt nyt. Selv på moderne trænger stemmen igennem barn og olding. Pludren og tungt rullende visdom, som ingen hører. Poesiens moder og alle musers element. Derfra kommer mønstret i snakkens brus i menneskemyldret i butikken. Blodets brænding i tusind enestående skikkelser. Det er det bagvedliggende, altid nærværende levende, der kun i døden stilner på tærsklen til sig selv i det andet. Ukendt form, virvlende dervischer, mumlende sufier, alle gloser høres i lyden af blod, der taler. Det er tungen, der bevæges i mundens grotte, der synger stemmebåndenes super hi-fi antikt. Ingen kan gå alene altid i mørket her. I det flakkende skær fra satellitterne. Nogen skal være med. Ingen kan gå alene, uden at fare vild, og ind igennem sig selv styrte ned i glemslens overbelastede kredsløb, hvor alle billeder på en gang brænder i udspilede pupiller, kransede huller, der levende åbner og lukker. Ingen kan gå alene, altid i mørket her. Ingen kan gå alene, ingen kan gå alene, altid i mørket her. Altid i mørket her. Det er lige så mange som månen højt over altanen i vækst. Et sted intet væsen nogensinde kan stemple. Så mange er du og jeg, som klirrende nøgler og åbne døre overalt her i nat. Country. Hør den store blaster spille alle verdens B-sider. Skønheden i det, der ikke ramte, men næsten. Mine økser og dolke, pilespidser og kamme ligger rundt om flagstangen. Jeg er flyttet til den store by og kommer aldrig hjem. Men jeg glemmer ikke helt. Der er øjeblikke, hvor en amerikansk film i fjernsynet minder mig om et eller andet. Jeg ved ikke helt, hvad det er, men det er der. Noget. Billeder af brand og mor løber i et bånd af ord, som en sær og fremmed regn, der er fuld af tomme tegn. Fryser og tør, gyser og dør. Verden tumler gennem sprog som en åben billedbog, og vi sidder der og måber som en flok af stumme tåber. Fryser og tør, gyser og dør. Ømhed brister ud i chok, det kan aldrig blive nok. Stilner stormen bare lidt, sapser ind på noget fedt. Fryser og tør, gyser og dør. Når din verden går i slam, er der altid et program, der kan tænde dine øjne med en nyfødt strøm af løgne. Fryser og tør, gyser og dør.